Og så kan man jo, det er noget andet ved at tage på stadion, det er, at man kan juble mere på stadion, end man kan nogen andre steder i livet. Altså man kan, når ens hold scorer, man kan gå amok. Altså det er ligesom at vinde i lotto. Forestil jer at vinde i lotto hver uge, når man holder MoB hver tredje. Men for, altså det... Jeg er ude at se OB mod AGF, hvor OB vandt 2-1. Og da vi scorer til 2-0, jeg siger altid vi, selvom jeg ikke får noget spilletid, men da vi scorer til 2-0, så altså jeg har ikke jublet så meget i et år. Og i det år, der er min søster, hun er blevet mor. Og jeg er blevet onkel for første gang, og jeg blev da også glad. Men det var ikke 2-0. Og Brøndbys fans, de kan juble mere end nogen andre fans i hele landet. Ja. Ja, for de skal ikke på arbejde dagen efter. Og det er jo... Det er jo... Ej! Nej, ja. Jeg snakker om en kamp, der bliver spillet i ferien. For der er jobcenteret lukket. Og det er selvfølgelig en fordom. Og fordommen trives rigtig godt ud på stadion. Horsens fans for eksempel. Horsens fans... Der er slet ikke nogen. Horsens fans, de er meget ydmyge. De er meget, meget ydmyge. Jeg var ude at se sæsonpremieren i år mellem AGF og Horsens. Horsens fans havde et banner med, hvor der bare stod Superliga. De er glade for at være med. Og når man tænker over Horsens, at Horsens vandt over AGF i den kamp, så burde AGF have et banner, hvor der bare stod fodbold. Okay. Og så, altså ytringsfriheden ude på stadion, den går lige lidt længere end andre steder. Jeg er ude at se en kamp, hvor der er en spiller, der får et gult kort. Så er der en ved siden af os, der rejser sig og råber, dommer du bøsse! Og det er jo fantastisk, at man kan finde sådan en menneskekender. Der fra 100 meters afstand kan afkode en anden mands seksualitet, baseret på en frisparkskendelse. Det er imponerende. Og det værste, når man er ude at se fodbold, det er når ens hold kommer bagud. Fordi så begynder modstanderholdets fans at håne en. Og der er Brøndbys fans, det er de bedste. Altså, de går psychological on your ass. De går direkte ind, ikke? Jeg er ude at se OB tabe 5-2 til Brøndby. Og da OB kommer bagud med 3-1, jeg siger altid de, når vi taber. Nej, intet med at gøre. Da de kommer bagud med 3-1, så begynder Brøndbys fans at stå og synge over til os. Hvorfor vinder OB aldrig noget? Det er svært at svare på i en sang. Vi laver nogle forkerte investeringer i 2005. Børsnotering var en fejl, var en fejl, var en fejl. Vi skulle have investeret i Vestas, da den stod i kurs 86. Ja. Og det er frygteligt.